Velkommen til Oddsvig, hvor vi i den her video har nærmere fokus på returopgøret i kvartfinalen mellem Bayern München og FC Porto. Det første opgør er altså lidt overraskende 3-1 til FC Porto, og det betyder altså, at Bayern München som minimum skal vinde med 2-0 her på hjemmebane. Målsnittet er lagt på 3,5, hvilket er lidt atypisk, fordi 2,5 vi plejer at se giver altså 2,28 på over og 1,63 på under. Min anbefaling bliver altså det her lækre spil på over 3,5 mål. Jeg tror, at der kommer mål fra begge hold, og jeg tror altså, at Bayern München de leverer endnu en fantastisk hjemmebanepræstation. De har haft flere af dem i den her sæson, hvor de altså har vundet med 6 mål og derover. Og det er nok ikke helt så hissigt, vi kommer til at se det her opgør, men jeg tror i hvert fald, at de får indstillet den offensive styrke fra start i det her opgør. Et bud på første målscore bliver for mig Thomas Müller. Han er en af de spillere på det her Bayern München hold, der har flest afslutninger. Og udover det, så har han bare et fantastisk godt skud. Han er en meget komplet spiller, der både opererer i rummet uden for feltet, men også er inde i feltet. Han kan vinde hovedstødsdueller, og han kan sparke. En ganske alsidig spiller, som altså sagtens kunne være et godt bud på første målscore. Mit ciffertip bliver altså på 1 eller 4-1 til Bayern München, og det er måske lidt mere satset, end jeg er vant til i de her ciffertip. Men jeg tror altså på, at begge hold de kommer på tavlen. Jeg tror altså ikke, at Bayern München de kan holde Porto fra scoringen, som altså scorer 3 mål i den omvendte kamp. Dog så tror jeg altså på, at Bayern München de får vundet og gået videre fra det her opgør, på trods af at være bagud med 3-1. Også 18, hvis du tror på mig, at kampen ender 4-1. Unibet de er også enige med mig i, at Bayern München de er favoritter til den her kamp. Måske har de sat dem en lille smule lavt rent oddsmæssigt. Og til 1,30 på, at de vinder opgøret, mens der er hele odds 10 at hente på, hvis Porto skulle gentage den flotte bedrift, de altså lavede ned i Portugal. Min anbefaling bliver også, at Bayern München vinder med det forbehold, at jeg synes, oddset er en smule lavt. Så det er jo en vurdering, man selv skal foretage, om man finder det her også interessant. Jeg tror i hvert fald bare på, at Bayern München vinder. Det er det, jeg kan forholde mig til. Du har alt været herfra. Vi er tilbage snart igen.